Hej YouTube. Jeg er bare ude at cykle. Ding! Okay, jeg cykler med en her nu. Ikke også? Og så prøv at se her, når vi kommer herud. Det der ikke. Jeg kan cykle uden hænder. Okay, nu holder du aldrig, så er vi igen. Fridtlig. Kig til vej. Kig til vej. Vi kører sådan en lille tur. Okay, så må lige helt ud. Sådan der. Sådan der. Nu er den sådan helt ud. Der er sådan en bil. Kommer en lille bil. Kommer en lille bil. Så skal vi ned i den. Jorden. Cykler ned i jorden. Hvad mener